Så holder vi ved prædikestolen og skal til at gå op. Det bliver spændende, om vi klarer det. Hvad tænker du, Ip? Ja, jeg tror sgu nok, vi skal klare det. Vi er seje. Eller noget. Vi har prøvet det, der var værre. Ja, Hyggebjerget. Men det lykkedes så heller ikke. Det er nemlig rigtig Hyggebjerget, desværre. Den gik ikke. Vi ses. Kødfuld bane, jeg kommer ned. Vi er først lige startet. Og så er det den lille prædikestol. Var det lige det, vi blev enige om? Det var en lille prædikestol. Det var en lille prædikestol. Tungen i munden. Ja. Skal vi vente? Ja. Ej, det er langt deroppe. Karoline, det er bare én kamp ad gangen, det er et skridt ad gangen. Det er det, man var lige på. Skulle det værste være overstået, har I hørt? Skal der lige lidt frokost til. Vi er ikke helt oppe endnu, men vi tager lige lidt at spise. Yes! I did it! Så har jeg også lavet en lille barte. Som hedder en varte, og ikke en barte. Man skal koncentrere sig lidt om, hvor man går. Ej, det her det er okay. Det må jeg ikke klage over. Gud ja, ej hvor fint. Hvad sagde du? Okay, ja. Det er også kun lige
Og det var derfor Bobby ikke kom med. Vi gad ikke leve ham med herop. Helt de få steder, vi ikke har for os selv. Og to turister. To turister. Pissen er vi. Ja, det var en lang tur. Så når vi herude. Så er du fuldt med mig helt ind her vej. Du har hjulpet mig. Ja. Og igennem de sidste 13 år. Ja, det er det. Ja. Og vil du følges med mig resten? Ja. Det vil jeg tænke. Så vil jeg gerne få I til dig. Ej. I for ja. Den så jeg ikke lige komme. Så hænger man her. Ud over kanten. En vartekanin. Har været helt derop. Mini-prædikestolen. Mini-prædikestolen. Jeg kan snart ikke stå stille. Benene sidrer og vi er træt. Det bliver dejligt at komme ned og få noget mere vand. Så er vi kommet ned igen. Det var lige 4 timer frem og tilbage. Og så et frieri undervejs. Hvad tog det? 2,5 timer op og 1,5 timer ned. 2 timer op, og så en pause, ja, og så halvanden ned. Det er hårdt arbejde, og vores ben er så ødelagte. Så nu skal vi lige ind og have noget lækkert og noget vand, og mere vand. Det er slet ikke vand nok med. Vi har 1,5 liter vand med, det er slet ikke nok. Men halvanden flaske. Ja. Det er også 1,5 liter, ikke? Nej. Tre flasker. 1,5 liter hver. 1,5 liter. Vi er træt. Vi skal ikke have noget mere drik. Ja.